på venstre fod, vi skal starte med højre fod. Og vi skal lave det, vi kalder en rocking chair. Det vil sige, at vi træder frem på højre, lægger vægten tilbage på venstre, træder tilbage på højre og lægger vægten over på venstre igen og træder frem her. Så passer ikke, hvad jeg sagde. Undskyld. Vi tager lige forfra. Vi tager lige forfra. Vi træder frem på højre, lægger vægten tilbage på venstre og træder tilbage på højre. Og så er det en bowl her. Så træder vi tilbage på venstre, vægten frem på højre og træder frem på venstre. Så det bliver sådan ligesom, når I gør det, så bliver det sådan ligesom en gyngestol. Så vi prøver igen. Vi træder frem på højre, vægten tilbage på venstre og træder tilbage på højre og hold. Og så træder vi tilbage på venstre, vægten frem på højre og træder frem på venstre og skal hold her. Det vi så skal nu, så skal vi træde frem på højre og dreje en kvart. Til den tid, dreje en kvart til, og så kryds højre over venstre. Det prøver vi lige igen. Hvis vi træder frem på højre og drejer en kvart og krydser over. Så skal vi lave nogle pointer, det vil sige, at vi tager venstre fod og pointer ud til siden. Og samler ind og tager bilen, holder tåen stadig og pointer ud igen. Og så krydser vi tilbage og til siden og krydser over her. Så tager vi lige igen. Når vi har lavet den med drenge, så står vi. Ja, gør du det, kom du bare her. Det vil sige, når vi har lavet den drenge, så står vi så krydser ben. Ikke også? Med højre over venstre. Så pointer vi venstre ud og ind og ud. Og så tager vi venstre tilbage og ud til siden og venstre foran. Så pointer vi igen med højre, pointer ud, ind, ud. Ja, vi tager det lige. Vi tager det derfra, hvor vi lige laver en vending. Det vil sige, at vi træder frem og træder en kvart og krydser over. Så pointer vi ud med venstre og ind og ud. Og så bag ved højre, til siden og foran højre. Så pointer vi ud, ind, ud. Ja. Og så gør vi det samme igen. Vi pointer tilbage, til siden og krydser over. Vi tager lige det hele forfra. Det gør ikke noget. Det gør super godt. Vi starter forfra. Vi starter på højre. 7, 8. Træder frem, vægten tilbage og træder tilbage på højre. Træder tilbage på venstre, frem på højre og frem på venstre. Så træder vi frem på højre, drejer en kvart og krydser over. Så pointer vi ud og ind og ud, og så bagved til siden og foran. Så pointer vi ud, ind, ud, tilbage, til og foran. Så er der lige en sidste. Så træder vi frem på venstre og drejer en halv og træder frem på venstre igen. Og så er det færdigt. Ja. Vi prøver lige igen. Vi tager det hele forfra. Vi starter med højre. 7, 8. Frem og vægten tilbage på venstre og tilbage på højre. Tilbage på venstre, vægten frem på højre og frem på venstre. Så drejer vi en kvart og krydser over og pointer ud og ind og ud og bagved til siden og krydser over og pointer ud, ind, ud, bagved til siden og over. Og så træder vi frem og drejer en halv og træder frem på venstre. Skal vi? Ja, kom på venstre. Ja. Skal vi prøve det fra en anden væg? Ja, vi prøver det herovre fra. Ja. Vi starter med rocking chair, og vi starter med højre. 7, 8. Frem, tilbage og tilbage. Hold, tilbage på venstre, frem på højre og frem på venstre. Så drejer vi en kvart og krydser over. Så pointer vi ud, ind, ud, bagved til siden og over, ud, ind, ud, tilbage til siden og over. Så træder vi frem og drejer en halv og træder frem på venstre. Vi tager lige den der, hvis vi lige kigger her, så tager vi lige den der, hvor vi drejer.
Jeg kan godt se det lige. Det I gør, det er, når I træder frem, og så drejer I. Og så træder I frem på venstre igen. Det bliver egentlig skål, når vi drejer det også. Ja. Vi prøver lige at tage et par vægge, som uden og stoppe her. Ja. Er I klar? 7, 8. Frem på højre og tilbage på højre. Frem på venstre og frem tilbage på venstre. Og så tager vi frem og drejer en kvart og krydser over. Pointer ud, ind, ud, bagved til siden og over. Pointer ud, ind, ud, bagved til siden og over. Så træder jeg frem og drejer en halv og træder jeg frem. Ikke det? Godt, jeg skal lige være helt sikker. Så træder vi frem på højre, vægten tilbage på venstre, træder tilbage på højre, tilbage på venstre, vægten frem og frem igen. Så tager vi en kvart drejning og krydser over. Og så går vi ud, ind, ud, bagved til siden og over, ud, ind, ud, bagved til siden og over. Træder frem og drejer en halv og frem. Træder frem på højre, vægten tilbage og tilbage på højre. Tilbage på venstre, vægten frem på højre og frem på venstre. Frem på højre og drejer en kvart og kryds over. Point ud, ind, ud, bagved til siden og over. Ud, ind, ud, bagved til siden og over. Træd frem, træd en halv og træd frem på venstre. Træd frem på højre, vægten tilbage og tilbage på højre. Tilbage på venstre og frem på venstre. Frem på højre, træd en kvart og kryds over. Træd ud, ind, ud, bagved til siden og over. Ud, ind, ud, bagved til siden og over. Og drejer herop og til. Ja, prøver noget musik. Jeg gør det lidt stærkere end det her. Lidt stærkere. Skal vi lige prøve det lidt hurtigere? Vi prøver lige 2 væk lidt hurtigere. Nej. Er I klar? Vi starter på højre. Frem, tilbage, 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 frem, frem. Drej kvart, kryds over. Fold ud, ind, ud. Bagved til siden og over. Ud, ind, ud. Bagved til siden og over. Træd frem og væk og frem. Frem og højre. Tilbage på venstre. Og drej kvart. Og point. Og bagved til siden og over. Og bagved til siden og over. Så drejer vi en halv. Frem på højre. Bag til venstre. Frem på højre, drej kvart. Fold ud, ind, ud. Bagved til siden over. Ud, ind, ud. Bagved til siden over. Frem, rundt, frem på højre. Tilbage på venstre. Frem på højre, drej kvart. Og ud, ind, ud. Bagved til siden og over. Ud, ind, ud. Bagved til siden over. Og en halv vending heroppe. Gik det lidt for stærkt? Vi prøver med musik, ellers så tager vi det igen.